Kandidater fra 7 partier kæmper om 2 pladser i det danske Folketing. Alle partierne er repræsenteret her i aften for måske at få netop din stemme til valget den 5. juni. Velkommen til valgdebat her på KNR. Seksuelle krænkelser af børn, kommuner, som ikke hjælper børn, der mistrives, og alt for mange selvmord. De sociale problemer er igen rykket helt i top på den politiske dagsorden. Debatten om, hvordan vi hjælper medborgere her i landet, som har det svært, fik nyt liv med DR's dokumentar Byen, hvor børn forsvinder. Lad os lige se et klip fra dokumentaren her. Jeg snakker ikke med nogen, efter jeg blev voldtaget. Altså, jeg føler mig, at der ikke er noget, jeg kunne snakke med. Så tænker jeg bare, at jeg skal dø. Så kigger jeg op til min værelse og tager noget ligning. Og ja. Det var den historie. Men det er ikke så sjovt, når man ikke får rigtig hjælp. Godt. Jeg starter her ved dig, Aya Kemnis Larsen fra Inuit Ataqatigiit. Du har meldt ud, at du vil bede Danmark og Folketinget om hjælp, hvis det er sådan, du bliver genvalgt. Helt konkret, hvad er det for en hjælp, du gerne vil bede om? Jamen, jeg synes for det første, det er en fælles opgave, og Inatsisartut, der er der jo et flertal, der har ønsket, at man skal bede om hjælp fra Danmark. Vi har jo allerede sikret 10 millioner i satspuljen tilbage i 2016 til udsatte børn og unge i Grønland. Og det er jo blandt andet på baggrund af en debat, vi havde i Folketinget. Men helt konkret, det jeg rigtig godt kunne tænke mig, det er behandling til børn og unge. Det er der, hvor jeg synes, det halter rigtig, rigtig meget. Det kunne være børnehuse, for eksempel et sted som Tasiilaq, men også mange andre steder rundt omkring i Grønland, der er der behov for hjælp til børnene. Det kunne også godt være Qixilisa, som er strategien i forhold til bekæmpelse af seksuelle overgreb. Vi har allerede fået sikret, at 6 ud af 10 mål i Qixilisa på justitsområdet, at dem har vi fået løftet i Folketinget. Og vi skal jo have løst dem alle sammen, men vi skal samtidig også være med til at styrke socialområdet, fordi vi kan ikke styrke justitsområdet, medmindre vi også har socialområdet med. Og sådan helt konkret, hvad kan du gå ned, hvis du går ned til dine kolleger nede i kommende valgte medlemmer af Folketinget, hvordan vil du overbevise dem om, at de skal hjælpe jer her i Grønland, og hvad er det, de skal bidrage med? Er det penge, eller er det bistand, eller hvad er det for noget? Ja, altså for det første vil jeg sige, at jeg ved af erfaring, det ikke bliver særlig svært, fordi vi havde sådan set en debat for nogle år siden i Folketinget, og hvor jeg også bakkede op omkring, at vi netop skulle være med til at sikre, at vi giver børnene noget hjælp, fordi de børn, der har brug for hjælp, de tænker ikke på, hvor hjælpen kommer fra. Og jeg tænker i første omgang, det handler rigtig meget om penge. Det handler om, at det er Grønland, der sætter retning, og Grønland, der siger, hvad er det, vi gerne vil bruge de her penge til. Men børnehuse, Qixilisa, det er i hvert fald 2 konkrete forslag. Aki-Mathilde Høgh-Dam fra Siumut. Jeg hopper lige over til dig. Siumuts Inatsisartut-gruppe, de vil gerne vente på at få beskrevet problemerne yderligere, før de ligesom tager stilling til, om man skal spørge om hjælp til Danmark. Er du enig i den vurdering? Nu skal jeg for det første sige, at med den udsendelse, der har været, det er jo noget, der alle sammen står os rigtig nært. Og det er ikke noget, vi kan komme udenom, at vi bliver alle sammen meget rørt af den video. Personligt, så er det jo en af grundene til, at jeg overhovedet begyndte at gå ind i politik, det er jo grunden til, at jeg begyndte at læse statskundskab, fordi jeg igennem Negusa mødte andre børn, der dengang også fortalte de her historier nært. Så vil jeg også gerne sige, at selvfølgelig skal man også tage imod de tilbud, der kommer. Der har ikke været nogen, der har sagt nej til de tilbud. Det er jo også blandt andet derfor, at en af vores kandidater her lige har sagt, at der har været satspulje på 10 millioner kroner. Det er der ikke nogen fra Naalakkersuisut, der har sagt nej til. Det er noget, vi har sagt ja til. Og det er jo også derfor, at vi skal yderligere blive ved med de arbejde, der end er. Men det er også vigtigt at snakke om, ikke bare at smide penge på folk, men hvad er det helt konkret, vil vi bruge de penge på, når vi skal hjælpe den befolkning, der har brug for det? Vi kender til de her problemer. Det er ikke noget nyt. Det er noget, vi har kendt til i lang tid, og det er ikke kun noget, vi skal begynde at diskutere nu hvor det har været i en dokumentar fra Danmark.
lad os gøre noget ved det. Det er selvfølgelig et naalakkersuisut Inatsisartut-anliggende, det sociale område. Men hvis vi skal også arbejde med det fra Folketingets side, så er det også vigtigt, at vi kigger på det store billede. Hvad er det også, at Folketinget arbejder med i Grønland, som også står os nært, som vi alle sammen rammes af? Lige præcis. Der er nemlig en masse områder, som Folketinget også bestemmer over. Og som Aaja forklarer, så er der også bred enighed i Folketinget om, at man gerne vil hjælpe. Er det noget, som du vil gå ned og arbejde for at få, at de så tilbyder den hjælp, så fremt at naalakkersuisut ikke selv ender med at spørge om den? Jamen selvfølgelig vil man arbejde for det, men det er jo ikke kun til det sociale område, vi skal fokusere på. Det er det brede spektrum, det er det hele, vi skal fokusere på. Hvis vi kigger på Tasiilaq, som dokumentaren tager udgangspunkt i, er det også vigtigt at pointere, at 25% af befolkningen er arbejdsløs, er ledige. Hvordan vil du forsørge dit barn, når du ikke engang har et arbejde? Vi skal også kigge på andre ting. Vi skal kigge på erhverv eksempelvis, hvor Siumut eksempelvis fra Erhvervsfonden har også skaffet penge. Det er også der, vi skal bruge pengene for at skaffe arbejdspladser og for at udvikle befolkningen med befolkningen. Det skal ikke bare være sådan, at vi beder om flere penge, bare for at få flere penge. Vi skal også snakke om, hvordan skal vi også bruge de penge sammen med befolkningen. Det er ikke noget, vi bare putter på i hovedet på folk. Det har vi vist, at det ikke hjælper. Så vil jeg lige hoppe over til dig, Louise Sigurdsen fra Samarbejdspartiet. I siger meget klart ja til samarbejde med Danmark på det her område. Hvad er det, hjælpen den skal bestå i? Hvad er det, som du vil arbejde for, at Folketinget tilbyder til Grønland i den her situation, hvor vi jo hører, der er en person, der ikke har fået hjælp i 5 år, efter at hun har været udsat for alvorlige ting? Hjælpen skal frem til børnene. For det første vil jeg gerne lige sige, at folketingsmedlemmerne har sagt nej tak til at få modtage den hjælp, der har været tilbudt fra Danmarks side. Siumut har nej tak før til en hjælp, der har været udstrakt fra Danmarks side. Så ja, selvfølgelig skal vi tage alt mod den hjælp, vi kan få. Samarbejdspartiet bliver stiftet på, at vi skal indgå mere samarbejde med Danmark ved at løfte sociale sager. Hjælpen skal frem til børnene. Vi tænker helt konkret, at vi skal lave en taskforce til sortering af sagspunkter, kategorisering af sagspunkter. Hjælpen skal også frem til kommunerne, hvor folk kæmper for at få disse sager forklaret i tid. Børn, udsatte børn og hjemløse får første prioritet i vores sociale arbejde mellem Grønland og Danmark. Aleqa Hammond, så hopper jeg lige over til dig. Du har også siddet i Folketinget de sidste 4 år. Når du ser sådan en udsendelse her og hører en person sidder i Grønland, ikke har fået hjælp rigtig længe, kommunen har lagt sig ned i sagen og siger, at vi beklager der er sket omsorgssvigt på grund af vores mangelfulde sagsbehandling. Hvad kan du gøre, eller hvad kunne du have gjort? Hvad vil du gøre, hvis du bliver genvalgt for at være med til at løse de her problemer? For det første så er jeg rigtig glad for, at det har sat særlig fokus på det store område, som vi står og kæmper med heroppe. Fordi det her er et rigsfællesskabssag, at vi vil hinanden det godt. Og jeg synes også, at det er utrolig vigtigt, for lige pointere over for Sjódaratingisitsiut, grønlandske folketingsmedlemmer har aldrig nogensinde sagt nej til et hjælp og et godt samarbejde mellem Grønland og Danmark. Det skal jeg lige præcisere først. Og samtidig så vil jeg også gerne sige, at det er vigtigt, at Grønland og Danmark, så længe vi hører sammen, har et rigtig godt samarbejde, også i rigsfællesskabet. Trods at vi har nogle politiske målsætninger, som ikke altid møder med velvilje blandt forskellige danske partier, men når det drejer sig om vores børn og vores bedste service og hjælp til vores børn, der står vi sammen. Og jeg tror også, det er utroligt vigtigt, at den kommende regeringsperiode skal have den sociale vinkel også til Grønland, hvad angår samarbejde. Det skal ikke bare dreje sig om lufthavne, det skal ikke bare dreje sig om råstoffer, det skal også dreje sig om mennesker i rigsfællesskabet. Og i den her sammenhæng, så tror jeg, at rigsfællesskabsdebatten vil få en lidt anderledes twist og lidt, veje mere, hvad angår det sociale samarbejde mellem Danmark og Grønland, og det vil vi gerne arbejde for. Men helt konkret, når Louise Sigurdsen siger, vi vil gerne have samarbejde for at få sagsbunkerne ned i kommunerne, have bistand op og hjælpe dem. Er det så noget, som du vil gå ind for at hjælpe med? Jeg synes, det er utroligt vigtigt at pointere, at justitsområdet har en meget, meget stor betydning i det her sag. Folkets retssikkerhed skal på et højere niveau. Regeringsgrundlaget, som den er nu, der vil de sætte det grønlandske retssikkerhed på lige så højt standard, som man gør i Danmark. Man er nået langt fra. Man er nået meget, men vi er langt fra der, hvor vi har nået målet. Derfor synes jeg også utroligt
vigtigt, når vi har med omsorgsvigt og seksuel misbrug i samfundet at gøre, at befolkningen også føler, at deres retssikkerhed er blevet taget højde for, og at vi også via politiet og andre myndigheder også står bag om bekæmpelse af seksuel misbrug i samfundet. Okay, men bare lige allerkort til sidst. Sådan, altså, vil du være med til et tættere samarbejde, også på socialområdet? Vi ved jo, at retsområdet, det hører stadigvæk under Danmark, det er dem, der sørger for det. Men vil du også være med til at gå et niveau længere ned og have et samarbejde på et område, der allerede er hjemtaget? Det gør det i forvejen. Naalakkersuisut har et godt samarbejde med Socialministeriet allerede, men jeg synes, at det giver en mulighed for at udbygge den her samarbejde, netop også fordi via Killiliisa og andre initiativer vil gøre for at fremsagen. Så synes jeg, at når statsministeren Løkke i forvejen har sagt, at det gerne vil have et tættere samarbejde med Grønland og Naalakkersuisut, og Naalakkersuisut også skal møde den her velvillighed fra Danmark på en bedre måde. Og jeg tror også, at vi vil bane vejen for et anderledes form for samarbejde, også på allerede hjemtagne områder. Kunufenga, Bartinalak, vi hopper lige over til dig. Hvor står I henne i den her sag? I er jo traditionelt et parti, der går stærkt ind for selvstændighed. Her taler vi om et område, som allerede er hjemtaget, men der er nogle problemer. Det kan vi se her. Hvis du bliver valgt til Folketinget for Bartinalak, er det så noget, hvor du vil gå ind og arbejde med, som vi hører Louis Sigurdsen, noget kunne være sagsbunkebekæmpelse, et eller andet på det sociale område? Er det noget, som du vil arbejde med? For det første vil jeg sige, at vi aldrig nogensinde har sagt, at vi vil være et uafhængighedsparti. Det vi gerne vil, det er, at vi vil have større ansvar og også respekteret i forhold til selvstyreloven og være medansvarlige på de områder, vi kan være medansvarlige i det danske Folketing. Men lige omkring det her problem eller udfordring, vi har i det her land, det er jo ikke skabt af ingenting. Det er skabt af rigtig mange forskellige parametre og aspekter i vores samfund i forhold til den udvikling, vi har haft. Og derfor skal vi jo selvfølgelig også adressere det og også have kendskab til det internationale samfund, fordi der er rigtig, rigtig mange oprindelige folk, som har lignende problemer. Og vi kan ikke bare ignorere historien og derfor bare sige, at vi glemmer historien og så ikke bearbejder de mennesker, som har psykiske og alvorlige traumatiske problemer. Og det jeg gerne vil sige, det er, i forhold til hjælp fra Danmark, jeg vil tage imod hjælp fra hvor som helst. Og det vil vores parti også, og vi har også lige adresseret det nede i Inatsisartut, fordi vores formand har adresseret det ret kraftigt her i de seneste nyheder om, selvfølgelig skal vi have hjælp, uanset hvor det kommer fra, hvis det er etisk og moralsk korrekt. Og også, at vi kan tage den hjælp og adressere den til vores folk her. Så det er, at det er tilpasset den kultur, deres sprog og hele det spektrum der. Selvfølgelig skal vi tage imod hjælp. Jeg vil også gerne sige, at selvfølgelig, vi har tiltrådt børnekonventionen her i Grønland. Og jeg vil derfor også sige, at vores Naalakkersuisut på det her område bliver nødt til at tage sig sammen, før at der kommer en Søren Espersen med en meget, meget stærk negativ retorik, kommer ovenfra og vil pådutte os noget hjælp eller tvinge os til, at der bliver sendt et hold ned til Tasiilaq, eller hvor det nu er, man har brug for hjælp, når vi nu har et overtaget sagsområde. Og det skal man altså respektere inden for selvstyreloven. Det er jo en dansk lov, som man har underskrevet sammen i samarbejde. Det er klart, at man skal respektere selvstyreloven, og det du henviser til, det er, at Søren Espersen har foreslået, at man simpelthen tilbageruller det, og så tager socialområdet ind under dansk kontrol igen. Men helt konkret, Kunufenga, så vil du gerne være med til, at der for eksempel kommer danske socialrådgivere op måske, og så hjælpe kommunerne med at få styr på de her ting, fordi vi kunne se i Ensted, at der er en person, som har været udsat for frygtelige ting, som ikke har fået den hjælp, som hun skulle have. Og som du siger, der er jo en historie bag, som har været skyld i de her ting, men der er også bare nogle mennesker i dag, som ikke får den hjælp, som de skal have. Så helt konkret, når du siger hjælp fra Folketinget, hvad tænker du så på der? Hvad mener du med det? Når vi snakker organisation og mennesker, så handler det om motivation. Og det handler om at motivere de mennesker til at kunne komme på fod igen. Det nytter ikke noget at bare sende en flok mennesker ned, som ikke forstår deres kultur og deres sprog. Men helt konkret, det vi vil gøre, det er, at hvis vi kommer ind i Folketinget den her gang, så vil vi arbejde primært og fokuseret på grønlandske udfordringer. Og på den måde vil vi arbejde med, at vi får en større økonomisk rådighed
i form af, at vi regulerer i selskabsloven, så vi får et økonomisk beskyttet område i Grønland, så det er, at de ressourcer, vi har, ikke bare bliver udført, uden at det tilfalder vores egen bruttonationalprodukt. Og på den måde kan vi bruge de ressourcer og penge til at udvikle folket, bearbejde folket og lave gode skoler, stoppe den apati, eller ikke stoppe, men vi bliver nødt til at begrænse den apati, der vokser og vokser i vores samfund. Så det, som I vil gøre, det er ligesom at kæmpe på lang sigt på at få forbedret økonomien, så der er flere ressourcer til, at folk får hjem. Vi skal lige have nogle af dem, der ikke har været på banen. Vi har Sten Lynge herovre fra Demokraterne. Hvor står I hen i det her spørgsmål om at få hjælp til Danmark? Og helt konkret, Sten Lynge, hvad er det, som, hvis du bliver valgt til Folketinget, hvad vil du så arbejde for, at sådan vi så hende i Ensted, Anna Sofia, som meget modigt er stået frem og fortalt hendes historie, men vi ved, at der er flere, som ikke har fået den hjælp, som de skal have. Hvad vil du gøre for, at det sker, hvis du bliver valgt til Folketinget? Tak, fordi jeg kunne komme til ordet. For det første så vil vi sige fra Demokraterne, at det er vigtigt, at vi får italesæt det her udfordringer, som fremgår af udsendelsen. Det gælder ikke kun Tasiilaq. Det gælder hele Grønland, det her problem. Og det kan vi gøre noget ved, og det skal vi gøre noget ved. Først på de hjemlige baner, så har Demokraterne været blandt ind det første parti til at kræve, at naalakkersuisut modtager det tilbud, som den danske regering, Folketinget, har givet Grønland om at samarbejde omkring det her. Og det vil vi gøre fra Demokraterne, det er, at vi skal italesætte det her problem over for de nye folketingsmedlemmer. Vi skal skabe den her forståelse af, hvilke udfordringer vi står i, men det er vigtigt at understrege, at kommunerne i samarbejde med naalakkersuisut definerer, hvilken form for hjælp, der er behov for. Det er ikke os i Folketinget, der skal definere den. Det er selvbestemmelse, området ligger ind under, men det er også vigtigt, at når det rent praktisk skal løses, at hjælpen den sker i form af med lokale øjne og værdier. Det skal den være baseret på, og selvbestemmelse. Ikke på den måde at selvstyre, men det er vigtigt at inddrage den lokale befolkning i løsning af problemet. Godt. Nikolaj Rosing, så hopper jeg lige ned til dig fra Atassut. Hvor står Atassut henne i det her spørgsmål om, og hvis du bliver valgt til Folketinget, samme spørgsmål som Sten Lynge, hvad vil du så arbejde for, der sker i den her sag? Jamen, vi skal acceptere al den hjælp, vi kan få. Og så vil jeg sige, at allerede i 2015, der råbte Søren Espersen vagt i gevær. Og det var så 4 år siden, og der var så ikke sket noget. Det skulle da tankevækkende. Og så synes jeg, at det her med, at når man skal have hjælp fra Danmark, som ikke forstår vores kultur og sprog, det er der nogen, der ikke vil acceptere. Men er det så ens betydning med, at det er i orden, vi misbruger vores børn? Det synes jeg sgu ikke, det er. Og så synes jeg, at hvis vi får hjælp fra Danmark med personale, så skal kommunens eget personale være med indover, så sprogbarrierer, kulturforskelle bliver, Så man tager hensyn til de sprogforskelle, der er. Så du er sådan set ligeglad med, hvor hjælpen kommer fra, men hvad så med det her? Det er jo et hjemtaget område. Det er jo et område, som Grønland har administreret i rigtig, rigtig mange år. Du er simpelthen enig med Søren Espersen i, at Folketinget må skride ind i den her sag, og så overrule selvstyret? Jamen vi er jo et rigsfællesskab, og hvis vi ikke hjælper hinanden i et rigsfællesskab, så giver rigsfællesskabet heller ingen mening, synes jeg ikke. Altså vi skal ud og hjælpe hinanden, uanset om det er her, eller Færøerne, eller Danmark. Og hvis vi har noget, vi kan hjælpe med i de andre, så skal vi også kunne tilbyde hjælpen. Men lige i den her situation, så er det jo vores børn, der bliver misbrugt. Det er vores børn, der begår selvmord, og det kan vi ikke acceptere. Alga Hammond, ligegyldigt hvor hjælpen den kommer fra, så skal vi tage imod den, hører vi her. Du har en replik. Ja, det er vigtigt at pointere, at vi er i rigsfællesskab, indtil andet er bestemt. Og så længe vi hører sammen, så skal vi også have et godt samarbejde og gensidig respekt, også for at løse nogle meget svære opgaver, som kommer os alle sammen til gavn i rigsfællesskabet. Når Atassut siger, at der ikke er sket noget inden for så lang tid, det synes jeg er disrespektfuldt.
at sige over for de mange mennesker, der prøver på at løfte et godt stykke arbejde, og de midler, der er blevet sat af. Når vi ser MIUs rapport, og når vi ser politiets årsrapport, der peger på meget, meget grusomme tal, der skal vi gøre, hvad vi kan for at sikre, at den fornødne hjælp skal tilfalde børnene. Og der synes jeg, at den her anledning, hvor man kan hjælpe hinanden, både fra dansk side og fra Grønland, synes jeg, det giver en mulighed for en ny form for samarbejde i rigsfællesskabet på det bløde område, i stedet for bare kun lufthavne og råstofområdet. At vi samarbejder tværs landene for at sikre, at børnene har nogle gode vilkår i hele rigsfællesskabet, synes jeg, skal vi byde velkommen. Det, som Nikolaj Rosing sagde her, det var jo netop, at det tyder på, at der ikke rigtig er sket noget. Du siger selv, at der er de her frygtelige tal du kan se dem rapport efter rapport efter rapport. Det er ligesom om, står det stille. Bør man ikke gøre noget virkelig for alvor nu her, for at få løst det her problem? Samtlige Inatsisartut-partier gør, hvad de kan for at sikre, at vi hjælper til så meget, som vi kan. Men vi ser også, at vi skal også komme til den erkendelse, at uanset hvad vi gør, så ser tallene stadigvæk grusomme ud. Det betyder, at vores strategi, den skal vi altså få vurderet, om den er god nok. Samtidig, vi har brug for alle hjælp, vi har brug for hænder, vi har brug for midler, og derfor synes jeg også, at den her skal give anledning til at tænke i nyere bane af rigsfællesskabet til, hvordan vi kan hjælpe hinanden for børnenes skyld. Godt. I får lige en hurtig replik her. Louis Sigurdsen, vi starter med dig. Det skal være ganske kort. Ja, vi kan høre, at der er valg igen. I rigtig mange år har der været råd om, at der har været problemer. Jeg synes ikke, at de danske ministre eller politikere, de skal have nye rapporter. De findes der i masser af forvejen. Nu skal der action til. Jeg vil gerne lige nævne Samarbejdspartiet, det eneste parti i Inatsisartut sidste år, der foreslog, at vi skal tilpasse vores sociale system til vores sprog, kultur, uddannelsesniveau. Det blev nedstemt af alle partier, men helt ærligt. Hele Maudør fra i verden, når det bliver krænket seksuelt, så har det samme effekter. Vi skal have al den hjælp, vi kan få. Det kan godt være, at det er et hjemtaget sagsområde, men som Samarbejdspartiet har i hele tiden sagt, som borgere i rigsfællesskabet, er vores pligt til at implementere vores grundlovssikrede frihedsrettigheder, og det er at få skabt social sikkerhed for børnene. Hjælpen skal frem til børnene. Hjælpen skal frem. Aya Chemnitz Larsen, ganske kort replik her til sidst. Ja. Jamen altså hjælpen skal frem til børnene, det er vi jo sådan set enige om alle sammen. Men vi må jo også bare konstatere, at vi ikke har gjort det godt nok. Og jeg mangler den der erkendelse af, at både Inatsisartut har sovet i timen, kommuner har sådan set også sovet i timen, fordi når der er et barn, der ikke får hjælp, og det er der jo rigtig mange børn i Grønland, der ikke får hjælp. Jeg tror rigtig meget på, at vi er nødt til at have en lidt hårdere kurs, også i forhold til krænkere. Vi er nødt til at sikre, at der er længere foranstaltninger med henblik på, at man kan få en bedre resocialisering og give noget behandling både til krænkere, men i høj grad også til ofrene. Så tror jeg på, at vi er nødt til at lave sociale undtagelsessteder. Altså der er nogle steder, hvor det står værre til end andre. Det er rigtigt, at et sted som Tasiilaq er rigtig slemt, kan man sige, i forhold til nogle af de andre byer. Vi er nødt til at nytænke vores socialsystem. Og der er rigtig gode eksempler faktisk fra Bamiyut, som kunne være rigtig interessant at hive frem. Vi hopper lige videre til Sten Lynge fra Demokraterne. Vi kan gøre meget i Folketinget, og det skal vi. Det vi gerne vil gøre, det er at udvikle samarbejdsformer, selvom tingene det er hjemtaget til, eller områder, som er hjemtaget af Grønland. Vi skal altid til enhver tid være åbne for et samarbejde. Det betyder ikke, at man hele tiden skal råbe efter hjælp. Det er slet ikke det, vi er ude i. Men inden for sundhedsområdet, der samarbejder vi fint også. Det skal også gælde socialområdet, selvom det er hjemtaget. Det vi skal i Folketinget, det er at skabe forståelse for, hvilke udfordringer vi har, hvordan vi løser det. Det skal være baseret på lokale værdier, men også selvstyre på den måde, at det varme hænder, der skal bruges, det skal helst de skal kunne kende kulturen og så videre, der hvor de skal hjælpe. Okay, godt. Tak. Aki-Matilda, kort replik her til sidst fra dig. Ja, jeg synes også, det er meget vigtigt, at vi pointerer, at selvfølgelig er vi på en eller anden måde bred enighed om, at hvis der kan være hjælp, så skal der være hjælp. Men det er også vigtigt at pointere, når man snakker om nogen fra Danmark og DF, der lige pludselig siger, at nu skal der lige pludselig hjælp, fordi at I er ikke gode nok. Det er også vigtigt at huske på, at lige nu hvor vi også snakker om Folketinget, er der rigtig mange folketingsanliggender, som Danmark negligerer. Det er også ting, der faktisk har direkte noget med folk at gøre. Det er også det, vi skal huske på.
politiarbejde, anstalt og retsvæsenet. Bare tænk på, at CISEC bliver lagt besparelser på, også direkte i Tasiilaq, hvor det er, at de har faktisk rigtig brug for det, bliver der lagt en lille 25-fods båd i stedet for. Der er også sådan nogle ting, vi skal snakke om. Det er det hele aspekt. Alting hænger sammen. Men det vigtigste er også her. Jeg tror, vi alle sammen er enige om, det her, det er mennesker, det handler om. Vi er alle sammen enige om det her. Nu snakker vi om finesser og hvordan og hvorledes, og det er også godt. Men det her, det er noget, der samler os, og det skal vi ikke glemme. Så lad os samles om, at det er noget, vi skal gøre bedre, uanset om det er i kommunen, Inatsisartut eller Folketinget. Godt. Tak for det. Det blev lige det sidste ord i den her runde, så hopper vi videre. Vi forlader nemlig de sociale problemer her i landet. Vi skal se på situationen for udsatte grønlændere i Danmark. Et er de sociale problemer her i Grønland, noget andet er de problemer, som grønlændere, der flytter til Danmark, møder. Her spiller Folketinget en endnu mere central rolle i forhold til, hvilken hjælp folk kan få. Og kandidaterne her i studiet får mulighed for direkte at påvirke de vilkår, hvis de bliver valgt. Lad os lige prøve at se nogle tal. Godt. Den her graf, den viser personer født i Grønland, bosiddende i Danmark, som er på kontanthjælp i Danmark. Et af de store problemer, der er ifølge diverse undersøgelser videre, det er, at grønlændere, som er flyttet til Danmark, har meget lav beskæftigelse i forhold til tilsvarende grupper i Danmark. Der er et problem med at komme ind på arbejdsmarkedet, med simpelthen at finde sig til rette i det danske samfund. Derfor, kære politikere, I kommer ned og får mulighed for at påvirke det her. Hvad vil I gøre for at vende den her udvikling? Jeg kan starte ved dig, Aleqa Hammond. Det her det er en udvikling, som er sket siden 2008 til 2016. Der er tallet af personer født i Grønland, bosiddende i Danmark, på kontanthjælp blevet fordoblet. Hvad tænker du? Du har været i Folketinget i 4 år. Hvad kan du gøre for at ændre den her udvikling? Ja, man kan gå til værks forskellige måder. Og jeg tror, det vigtigste er, at vi skal tage udgangspunkt i os selv, hvordan vi organiserer os her i det her samfund. Hvad gør vi for de svageste? Hvordan sikrer vi, at de får boliger? Hvordan sikrer vi, at de får bedre behandling i sundhedsvæsenet? Hvad gør vi for at sikre, at befolkningen har det godt, således at de ikke behøver at rejse ud af deres land for at søge et bedre liv? Det er det første udgangspunkt. Men samtidig så kan vi også sige, at den enkelte person i kongeriget har selv ret og fri vilje til at rejse der, hvor de vil, og bo der, hvor de vil. Den frie ret, den har de i forvejen. Når det er sagt, så synes jeg samtidig også, at den her kurv og de erfaringer, vi har set i Danmark med mange af vores medmennesker fra Grønland, som er havnet i meget dårlige sociale vilkår. Det er utrolig vigtigt, at man også gør sig klog på, hvad er det for et land, man flytter hen til. Hvilke forberedelser gør jeg for at sikre, at de er forberedt til at kunne bosætte mig i et andet samfund, hvor et andet sprog tales, historikken er anderledes, systemet er anderledes. Det tror jeg er utrolig vigtigt, at man gør sig nogle tanker, inden man rejser. Men ganske kort, Aleqa Hammond. Det oplysningsarbejde skal jo så foregå, inden de flytter. Du kommer måske ned og sidde i Folketinget igen. Helt konkret, hvad kan du gøre? Hvad kan du arbejde med i Folketinget for ligesom at vende den her kurve og få folk i beskæftigelse, så de ikke ender på kontanthjælp, passiv forsørgelse i et dansk samfund? Jeg tror, der generelt blandt de danske partier er der stor forståelse for, at der skal gøres noget. Jeg tror også, at den gode dialog, der er mellem ministrene i Danmark og Grønland, har givet anledning til, at man gerne vil gå anderledes til værks med at sikre, at befolkningen er bedre integreret i det danske samfund, bedre dansk undervisning, bedre introduktion til det danske samfund, et tæt samarbejde med kommunerne og det grønlandske huse. Så der er en god dialog, som vi skal fortsætte med at sikre, at de også bringer frugt med sig. Og det er også til den danske regerings interesse, at samtlige mennesker i Danmark også har arbejdet og kan sørge for sig selv. Godt. Den sender jeg lige videre til dig, Aaja Chemnitz Larsen. En bedre dialog, hører vi her. Har du nogle konkrete forslag til, hvordan at vi får forventet det her? Ja, for jeg synes, det er enormt ukonkret. Noget af det, helt konkret har gjort, det er at sikre, at der er nogle nye tal, fordi vi har brug for at få fisken på disken i forhold til at sikre, hvordan ser det egentlig ud, hvordan ser udviklingen ud. Så har vi holdt en høring, som IA har taget initiativ til i Folketinget,
Og så lige inden valget fik vi sikret 2 millioner kroner til at få endnu flere grønlændere i beskæftigelse. Det er ude i kommunerne, det her skal ske, og vi skal huske på, at grønlændere i Danmark, de bor ud over hele Danmark, og det er kun de 5 største byer, hvor 50% af grønlændere bor. Så en kommunal indsats, jeg har haft møde med KL, Kommunernes Landsforening i Danmark, med henblik på, at de også tager deres medansvar, fordi kommunerne i Danmark løser det her på meget, meget forskellige måder. Vi så rigtig gerne, at der var noget traumabehandling også til de grønlændere, der bor i Danmark. Jeg tror faktisk også, det er en del af det at kunne få folk i beskæftigelse på sigt. Så vi har peget på en lang række konkrete tiltag, og noget af det, jeg vil gøre, det er at tage det med i de kommende forhandlinger, der kommer, både på socialområdet, hvor vi er blevet inviteret med, men også i forhold til finanslovsforhandlingerne. Sten Lynge, Demokraterne. Hvad vil du gøre for at vende den her udvikling? Jamen, det vil vi gøre ved, at vi skal have en slags integrationspakke for grønlændere eller rigsfæller. Fordi vi har vidt forskellige kulturelle baggrund og sprog. Der er en stor grund til, at folk føler sig dårligt behandlet. Det skyldes, at der er sproglige misforståelser, og derved går man forbi hinanden. Og det betyder, at mange, der flytter til Danmark, har svært ved at begå sig. De kender ikke deres rettigheder, og de ved ikke, hvordan de skal løse tingene. Så det er vigtigt, at vi får sådan en informationspakke, som gælder integration i forhold til danske regelsæt, og hvilke muligheder du har for at uddanne dig, for at få hjælp til behandlinger og for at få beskæftigelse. Og det skal du blandt andet løse ved samarbejde med kommunerne via KL, som netop nævner. Men det er vigtigt, at det hele det bliver formet via Folketinget, sådan så at det kan blive implementeret i alle kommuner. Så du taler om en decideret integrationspakke. Guno Fenker fra Partii Naleraq. Hvad tænker du om det forslag her? Er det noget, som du også skal se en mening med, eller hvad tanker har du der for at forvente den her kurve? Jeg kan selvfølgelig godt forholde mig til det, Sten Lynge siger, men jeg vil for det første sige, at vi har kun 2 folketingsmedlemmer i det danske folketing. Og det primære fokus skal altid være Grønland. Fordi vi ikke fokuserer på Grønland, er der rigtig, rigtig mange, der flytter fra landet, fordi forholdene er enten dårlige, eller at der er nogle dårligere sundhedsforhold, at man måske af egen vilje også flytter til Danmark. Og det her, det ligger jo under Børne- og Socialministeriet. Der er de sidste tal, jeg har, der er der 16.470 grønlændere, der er flyttet til Danmark. Og i 2015 så var der jo et regeringsgrundlag, hvor at man skulle styrke inklusion, og som Maja har arbejdet for. Og der er selvfølgelig kan forholdene stadigvæk forbedres. Der er afsat rigtig mange midler. Der er grønlandske huse. Kofod skole arbejder med dem. Der er Foreningen for Grønlandske Børn. Og der er så mange muligheder for, at grønlændere, der flytter til Danmark, får hjælp. Men hvad har vi af muligheder i Grønland? Vi har nogle sagsbehandlere, som vi har set i den her udsendelse fra Dokumentar, som ikke behandler sagerne, fordi de er ophobet. Og alle de her problemer, vi har i Grønland. Derfor vil jeg, hvis jeg kommer til Folketinget, fokusere på Grønland og de udfordringer, vi har, så vi kan løse dem her, så vi ikke kun fokuserer på danske forhold, fordi det er jo den danske regering under Social- og Børneministeriet, som arbejder for det her. Selvfølgelig skal vi komme med vores kulturelle input, når det er nødvendigt, når de her forskellige lovforslag kommer op, og også når det er, at vi kommer ned, skal vi selvfølgelig samarbejde med de partier, der er eventuelt i best case i en regering, så vi kan have den største indflydelse overhovedet muligt. Men Guno Fenker, du siger selv, der er over 16.000 grønlændere i Danmark. Det ser jo ud til, at alle de tiltag, du nævner, som du siger, der er mange, men det ser ud til, at de ikke virker. Vil du ikke have et eller andet fokus på at hjælpe de borgere? Jeg vil ikke sige, at de ikke virker. Selvfølgelig er der nogle udfordringer, og der er lavet nogle analyser, at selvom de forsøger at hjælpe så meget, som de nu kan, og så er der lavet en analyse inden for 5 år, at der egentlig ikke rigtig sker en forbedring, fordi de her mennesker, der kommer fra Grønland, mange af dem, er så socialt udsatte og traumatiseret, fordi vi i Grønland ikke hjælper dem godt nok. Og derfor vil jeg også sige,
Så du mener, problemet skal løses heroppe, groft sagt? Absolut. Okay, helt konkret, ja. Louis Sigurdsen, jeg hopper lige over til dig. Hvad siger du her? Hvad vil du gøre for at vende den kurve, vi så med flere og flere, som er på passiv forsørgelse i Danmark? Sådan går det, når man har haft alt for meget fokus på sagsområder, prestigeprojekter fra Inatsisartuts side og tilsidesætter befolkningsbehov. Eller også det er samarbejde med Danmark for at sikre et bedre velfærd for vores befolkning, som borgere i rigsfællesskabet kan have gavn af, fordi det er vores rettigheder, lige netop fordi vi borgere i rigsfællesskabet. Nu er det også folketingsvalget her, det handler om. Det er selvfølgelig noget, vi skal samarbejde i. Vi kan samarbejde om at få skabt selvboliger til de grønlandske huse, til foreninger, der hjælper de grønlændere, der som har flyttet der. Selvfølgelig er grønlændere jo også anset som danske statsborgere, og det tager man ikke hensyn til, når man vælger at bosætte sig i Danmark. Altså, de kulturelle, de sproglige aspekter, det skal der også tages med. Altså, ikke særligt udsatte familier bliver anset som udsatte familier, netop fordi de ikke kan tilpasse sig det danske system, eller ikke kan forstå sproget, eller finde fodfæste i arbejdsmarkedet. Det kan ikke passe, at Og hvad er dine så løsningsforslag, så lige for at opsummere her til sidst? Hvad er det konkret, I vil arbejde med, hvis du kommer ind i Folketinget? Hvad kan I gøre for den her gruppe mennesker? Altså en særlig kulturindsats skal der til. Ud af det fra jeg nævnte, det var også det, salgspuljer til grønlandske huse, og mere hjælp til at kunne få en stærkere fodfæste i danske arbejdsmarked. Okay, godt. Tak. Nikolaj Rosing, hvad er dit bud på en løsning her? Altså, som udgangspunkt, så er vi alle danske statsborgere. Og når vi flytter til Danmark, så er vi jo ligestillet med de danske i riget. Og det vil sige, at de kan få nøjagtig samme hjælp, som alle andre kan. Og det er det, vi er nødt til at holde fast i. At hvis vi skal ud og lave særregler for grønlændere, det synes jeg er nedværdige os som folk. Jeg kunne ikke drømme om, at der kom en med sociale problemer her til Grønland, at han skulle have specialbehandling i forhold til vores egne borgere. Altså, vi er nødt til at følge de regler, som det nu er. Det er det pågældende land, man er i. Okay, så selvom tallene ser sådan her ud, og det ser ud til, at der virkelig, altså, grønlændere er en lille gruppe i Danmark, at de virkelig har nogle problemer, så er det ikke noget, som du vil have et særligt fokus på, eller hvad? Jo, altså, hvis der er nogle kommuner, som ikke kan forstå, at grønlændere har samme rettigheder som de danske i riget, så er det selvfølgelig noget, vi skal have fokus på. Men det har jo ikke hørt, at det har været tilfældet. Sådan lige umiddelbart. Og så er det, og så er det, problemet ligger jo mere her i Grønland. Altså, vi skal jo have uddannelse. Og det er det, vi ikke får. Og det giver jo så et vidensmangel. Og det giver problemer. Okay, tak for det. Aki-Mathilde Høgh-Dam, hvor står du henne i det her spørgsmål? Det er også lidt sjovt, at man skal sige uddannelse, når det er også alle sammen, vi har brug for uanset uddannelse. Nu tager jeg jo også selv en uddannelse i Danmark for netop at gøre noget ved det her, så der er mange af os, der faktisk forsøger at gøre alt, hvad vi kan. For det første, så synes jeg, at det er vigtigt, at vi også tager os af grønlændere, uanset om det er i Grønland eller i Danmark. Det er meget vigtigt at pointere. For det andet er det også vigtigt at pointere, at siden de ikke kan stemme på os her, fordi valgkredsen Grønland er for dem, der bor i Grønland, og de bliver nødt til at stemme på folketingsmedlemmer i Danmark. Så når man kommer ned til Danmark som folketingskandidat valgt i Grønland, så er det også vigtigt at pointere resten af de 175 folketingsmedlemmer, at det er lige så meget deres ansvar at tage sig af de grønlændere, der også bor der. Fordi vi er nemlig danske statsborgere, og så længe vi er under rigsfællesskabet, så skal der også være en form for behandling, der gør, at man faktisk kan komme videre. Det er meget vigtigt. Så det du siger, det er, at du sådan diplomatisk vil arbejde for, at de andre folketingsmedlemmer bliver opmærksom på den her gruppe? Det er meget vigtigt, ja. Det er en af de ting, man skal arbejde for. I resten af de arbejdsinitiativer, der bliver lavet, det skal selvfølgelig blive ved. Okay. Men det er ikke kun os to, der kommer ind i Folketingets opgave. Det er alle folketingsmedlemmernes opgave at sørge for, at borgerne i landet, de har det godt. Og når borgerne i landet har en anden kultur og en anden levevis, som det sted, de kom fra, så skal man også tage hensyn til det. Og det er det, vi skal sørge for. Grønlænderne, der er i Danmark, skal ikke glemmes af resten af de andre folketingsmedlemmer. Og bare lige ganske kort, men vi hørte Sten Lynge, han kom med en forslag om for eksempel en særlig integrationspakke for grønlændere. Er det noget, ser du gerne særlige tilbud til grønlændere, som flytter til Danmark?
Selvfølgelig skal vi gøre, hvad vi kan, for det er, at grønlændere, der kommer til Danmark, faktisk kan tilpasse sig. Men det er et folketingsanliggende for alle. Og jo, vi skal ikke glemme det, og vi skal blive ved med det. Men vi skal heller ikke glemme, at når vi kommer til Danmark, så skal vi lige så vel arbejde lige så hårdt for, at grønlandske borgere også har det godt gennem folketingsarbejdet. Alle de folketingsarbejder, der bliver negligeret nu, det skal vi også få sat i, så folk faktisk har lyst og incitament til at blive her, så der ikke er større lyst til at flytte til et sted, hvor det også er svært at integrere sig. Sten Lynge, Demokraterne. Ja. Jeg vil gerne sige, at det er vigtigt med rigsfællesskabet, også selvom flertallet af partierne går efter selvstændighed i fremtiden. Fordi det gode forhold mellem Grønland og Danmark skal bygges på fra i dag af, og det skal gælde, selvom vi bliver i rigsfællesskab, eller om vi får politisk eller selvstændighed, eller bliver en nationalstat. Fordi det er vigtigt at understrege, selvom man har et helt mål om at blive selvstændig som nation, så vil vi altid være bundet til hinanden på en eller anden måde. Og en integrationspolitik i forhold til hinanden, den vil altid være nødvendig, fordi hvis man skal bibeholde et godt forhold, så skal den netop være baseret på, at man har forståelse for hinandens behov, og det er det, man skal bygge hinandens forhold på. Tak. Alika Hammond, du får lige en kort kommentar her til sidst. Jeg tror, det er meget vigtigt, at man også fra dansk side kommer til den erkendelse, at rigsfællesskabet er meget mere end bare danskhed. Det er 3 forskellige lande, 3 forskellige sprog, 3 forskellige historier og 3 forskellige tilgange til et rigsfællesskab. Og det tror jeg er meget, meget vigtigt at få sat med ind i den danske socialpolitik, i det danske retsområde og inden for de områder, som kommer os fælles. I forbindelse med den sidste finanslovsforhandling, så har det været meget vigtigt for mig at pointere over for den danske regering, at der skal afsættes flere midler af, for at sikre, at mange af de grønlændere, som kommer til Danmark, som har meget store sprogproblematikker, for at de overhovedet kan komme ind i arbejdsmarkedet, at de også får den fornødne opbakning til at også kunne få en dansk undervisning. Okay. Ikke bare til den enkelte, men også for de studerende også i Danmark, der har behov for særlig ekstra hjælp for at nå op på et højere niveau, end det gør i dag. Netop for, at de kan have det bedre i det danske uddannelsessystem, de kan have det bedre i det danske samfund, generelt hele vejen igennem. Den politiske erkendelse af, at rigsfællesskabet er meget mere end bare danskhed, det tror jeg er utrolig vigtigt i den kommende nye regeringsgrundlag, hvad angår rigsfællesskabet. Okay, lad os lige holde fast i det. Vi bliver ved emnet, så der kommer en mulighed igen. Fordi nu zoomer vi nemlig ind på en særlig gruppe, som har problemer i Danmark. En undersøgelse blandt udsatte unge grønlændere mellem 18 og 30 år i København påpeger nemlig nogle voldsomme problemer hos den gruppe. Undersøgelsen viste blandt andet, at mange af de unge var kommet til Danmark med en drøm om at få en uddannelse, men i stedet kommer de direkte ind i et misbrugsmiljø i København. Lad os lige høre fra en af dem, der stod for undersøgelsen blandt de unge. Hun har nemlig et budskab til politikerne her i studiet. Vi skal diskutere, hvorfor at statsborgerskabet bliver en hæmmesko frem for en fordel. Hvorfor er der ikke nogen starttilbud til den her gruppe, også i forhold til, at mange af dem kommer med uafklarede diagnoser, uafklarede traumer og posttraumatisk stress og alle mulige ting, som vi jo ser også flygtningegrupper og andre migrationsgrupper gør. Men de her mennesker bliver bare ikke tilbudt noget. De skal klare sig på vilkår, fordi de er danske. Og vi kan bare se, at de havner som en rigtig, rigtig tung gruppe i Danmark. Og det er ligesom både en økonomisk tragedie, men også en menneskelig tragedie. Ikke? Altså, at de her mennesker prøver at søge noget godt, og så bliver de bare fuldstændig tabt i det danske samfund. De var måske tabt i Grønland før også, men det er altså også Danmarks, og især de grønlandske folketingspolitikers ansvar, at de ikke får det dårligere ved rejsen til Danmark. Bruno Fenger, Martin Alarak, så lad mig lige starte her ved dig. Vi hører, det er en økonomisk såvel som en personlig tragedie, der sker for de her unge mennesker. De står ud af flyet, går direkte ind i et misbrugsmiljø. Hvad vil du gøre? Du kommer i Folketinget, du får indflydelse på de vilkår, de her unge mennesker møder. Hvad vil du gøre? Som jeg allerede har sagt, der er 16.470 grønlændere, der bor i Danmark, og mange af dem er veluddannede og velfungerende i det danske samfund. Og jeg vil endnu en gang pointere,
jeg vil ikke ned til Folketinget og være socialmedarbejder. Det kan vi ansætte nogle folk til. Det har Aya for eksempel været rigtig god til i Folketinget. Lad os nu fokusere på de mennesker, vi har i det her land, så vi kan udvikle dem til nogle stærke, konstruktive, uddannede, velfungerende mennesker, så de ikke tager en enkelt billet til Danmark og mistrives endnu mere, end de nogensinde har gjort. Men Guno Fenker, du stiller op til Folketinget, og du kommer ned til Danmark. Hvis du bliver valgt, så kommer du ned til Danmark, og det er der, du får din indflydelse. Så kan du se nogle løsninger for, hvordan man kan gøre det bedre for de her unge mennesker? Fordi du får begrænset indflydelse heroppe, når du kommer ned og sidder i Folketinget. Absolut. Altså, jeg vil lave det lobbyarbejde, der skal til, for at man i Børne- og Socialministeriet for eksempel ansætter nogle grønlændere. Vi har nogle veluddannede grønlændere. De kan sagtens arbejde der. Der er garanteret nogen med nogle rigtig gode kompetencer, der kan sidde og lave det arbejde, som man måske ikke lige får direkte adgang til i Folketinget. Altså, vi er jo kun 2 medlemmer fra Folketinget, og hvor meget indflydelse vi kan have. Vi er dernede for at informere om, hvordan forholdene er, så de danske folketingsmedlemmer kan tage de rigtige beslutninger. Vi kan ikke sidde og diktere, hvordan og hvorledes ministerierne skal allokere deres penge til de forskellige indsatspuljer. Men det konkrete forslag er, fokusere på Grønland, eventuelt lobbyarbejde for at ansætte nogle folk i ministerierne, som kan det grønlandske samfund. Godt. Vi hopper over til Aaja Chemnitz Larsen. Du markerede. Hvad siger du til... Du har siddet i Folketinget i 4 år. Store problemer her blandt folk, der kommer til Danmark. Hvorfor er det ikke lykkes dig, havde jeg sagt, at gøre forholdene bedre for de her mennesker? Vi har gjort rigtig meget, og jeg er nødt til at sige, kære venner, på tværs af forskellige partier, der er rigtig meget, vi også er nødt til at gøre her. Det har været rigtig ensomt. Og jeg vil sige, at mange af de ting, der er blevet nævnt her, det har jeg forsøgt. Jeg har virkelig forsøgt at bruge rigtig meget krudt på det her. Vi er faktisk også lykkedes med at sikre ca. 40 millioner kroner til at sikre, at inklusionsindsatsen i de grønlandske huse blandt andet bliver bedre. Men jeg har også gået og leget lidt med tanken omkring, kunne man have en social ambassade for eksempel. Og samtidig så vil jeg sige, vi er nødt til at redefinere vores socialpolitik, og det tror jeg sådan set både i Grønland og i Danmark, vi er nødt til at gøre. For det kan jo ikke passe, at man er nødt til at flytte fra Grønland til Danmark for at få hjælp. Og rigtig mange kommer i en social derute, når de flytter fra Grønland til Danmark. Jeg tror, man skal have fat i folk rigtig hurtigt. Jeg tror, at nu har man prøvet det her med en velkomstpakke, som Sten var inde på i en af kommunerne. Der har man valgt at tage fra, fordi det fungerede ikke rigtigt. Men jeg tror, man er nødt til at se på, hvordan kan vi sikre den helt tidlige indsats. Hvordan kan vi sikre, at kommuner, både i Grønland og i Danmark, de samarbejder, så der ligesom er oplysninger, så man kan handle hurtigt i den her sag. Vi oplever også, at det er CPR-nummer helt konkret. Selvom vi er danske statsborgere, så er der nogle tekniske ting, der gør, at der er mange, der sådan lever under radaren. Der er nogen, der måske stadigvæk er registreret i Grønland som hjemløse, men reelt bor på gaden i København. Og jeg tror, det er enormt vigtigt, at man er med til at sikre, at man retænker den sociale indsats, så vi putter meget mere fokus på, hvad er det for nogle løftestænger, der kan være i stedet for beskæftigelse, uddannelse, bolig, det at have et tag over hovedet og et job at stå op til, det tror jeg er enormt vigtigt for rigtig mange. Og vi er nødt til at gribe folk meget hurtigere, både i Grønland, og jeg savner nogle samarbejdspartnere i Grønland. Så jeg er så glad for, at alle partierne ligesom siger, at vi er nødt til at gøre noget. Fordi det er ikke kun i Danmark, vi kan være med til at sikre det her. Og det er ikke kun 1 eller 2 folketingsmedlemmer, der kan være med til at sikre det. Men det har været meget ensomt, fordi jeg følte, at jeg har siddet alene med den her opgave. Vi hopper lige over til Aki-Matilda Høegh-Dam. Du stiller op for Siumut, som jo også er en del af det største koalitionsparti her i Grønland, som også sidder på magten her. Vil du arbejde for, Aaja Chemnitz Larsen siger, at det har været et ensomt arbejde. Hvordan ser du på det? Altså for det første vil jeg også gerne lige anerkende hende, der kommer med det. Mille, antropologen. Det er rigtig godt, at hun kommer med de emner, der også er rigtig vigtigt at komme ind på. Men derudover synes jeg også, det er vigtigt at skulle snakke om, nu blev der også lidt nævnt med uddannelse og hvem skal vi have tilbage. Det er også vigtigt for mig at pointere, at vi har brug for alle grønlændere. Vi har brug for, at alle kommer tilbage. Et samfund bliver baseret på, hvordan vi behandler de svageste. Og åbenbart behandler vi dem ikke godt nok endnu. Der skal mere til. Der bliver lavet initiativer. Det skal også anerkendes. Men der skal mere til endnu. Og det er også derfor, at det er vigtigt,
at når vi snakker om samarbejde og det der med at bygge bro, så skal vi ikke lave en ensrettet bro til Danmark. Det skal også være sådan, at folk kan samles også hjem til Grønland. Også dem, der ikke er uddannet, dem har vi også brug for. Vi har brug for alle. Så det vil jeg også gerne lige sige. Så synes jeg også, det er rigtig vigtigt, at når vi snakker om så noget med at arbejde sammen, så selvfølgelig, altså der er varme hænder. Vi skal selvfølgelig arbejde sammen omkring de ting, der samler os. Og jeg er sikker på, at der er rigtig mange ting, der samler os her. Nu er der også en valgkamp. Nu skal vi også vise de uenigheder, vi har. Men der er mange ting, der samler os. For eksempel kærligheden til de grønlænder, der er, uanset om det er Grønland eller Danmark. Dem skal vi selvfølgelig arbejde for, og det er jeg sikker på, at vi kan samles omkring. Aki-Matilda Høegh-Dam, bare lige for at runde den af sådan helt konkret. Du fortalte, du har også selv taget uddannelse i Danmark osv. Vi hører her, at forfatteren bag undersøgelsen siger, at der skal være nogle starttilbud til de her unge mennesker, der kommer ud af flyvemaskinen og går direkte ind i et misbrugsmiljø i København. Hvad vil du gøre for dem i Folketinget, når du får lejlighed til at komme ned og påvirke de vilkår, de bliver mødt af? Ja, jeg synes, det er rigtig vigtigt, at når vi snakker om de her ting, så skal vi snakke om de initiativer, der bliver lavet. Men ikke bare stoppe der. Vi skal snakke om, at det hele, det skal få det til at køre rundt. Det er også i kommunerne, vi bliver nødt til at tage ansvaret her. Og det er også det, vi bliver nødt til at prikke til os, selvom vi sidder i Folketinget. Det hele, det handler om samarbejde. Sådan er det også i dansk politik. Men samarbejder på tværs af partier og prøver at lave godkendelser, inden man også begynder at gå videre. Det ved vi jo godt, også fordi, at nu har jeg jo også arbejdet i Folketinget selv. Jeg har jo set, hvordan de her arbejdsmetoder fungerer. Og hvis vi faktisk skal få nogle reelle ting igennem, så er det vigtigt, at vi kan lave forhandlinger, og vi kan lave samarbejde. Folketinget, kommuner og andre. Så vi skal gøre noget. Så det er det brede samarbejde, du går efter for at få de her vilkår bedre. Alika Hammond. Statsborgerskabet var et meget vigtigt emne, som hvor indslaget viste. Statsborgerskabet, at vi i form af statsborgerskabet er decideret danskere, danske statsborgere og dansk CPR og dansk pas. Statsministeren siger direkte, at man giver da ikke dansk undervisning til danskere. Det svar fik jeg, da jeg stillede ham spørgsmålet i salen, om ikke man fra regeringens side vil gøre mere for at sikre, at der øges og tilbydes bedre dansk undervisning til de mennesker, der kommer fra Grønland, der behøver få noget ekstra hjælp for, at de kan komme ind i arbejdsmarkedet. Når man har sådan en regeringsleder, som har den holdning, at man ser os som rene danskere, fordi vi har dansk statsborgerskab, der tror jeg, at vi taler forbi hinanden. Jeg tror, det er meget vigtigt, at vi ser mangfoldigheden i rigsfællesskabet, at vi kommer fra et helt andet kontinent, taler slet ikke dansk, i hvert fald os i hjemmene som børn, som faktisk majoriteten af befolkningen gør. Så tror jeg, det er vigtigt, at man går mere nuanceret til værks, og den der nuanceret til værks, den skal mere frem i finanslovsforhandlingerne, hvis Danmark virkelig ønsker, at disse grønlændere, som har behov for særlig hjælp, også kan lade sig integrere i det danske samfund. Og helt konkret, Alika Hammond, så finanslovsforhandlingerne er jo meget konkrete. Der bliver der afsat penge til de initiativer, som der bliver foreslået. Hvad for nogle forslag kan du se for dig, som du vil bære ind i de forhandlinger? Jeg synes, den sidste forhandling har været rigtig, rigtig god. Vi er blevet hørt af finansministeren, og det her forhandlinger hos finansministeren er faktisk første gang i en hel valgperiode, at det er pågørt. Og det er en rigtig god udvikling i dansk politik, at man inddrager os i forhandlingerne. Og via den vej, der kan man den direkte mulighed for at komme med nogle konkrete forslag til, hvordan vi kan sikre, at de grønlandske borgere, der har behov for særlig hjælp, også kan lade sig integrere bedre i samfundet. Det kræver så også, at vi lytter til det grønlandske hus og deres erfaringer og deres egne, anbefalinger til, hvordan vi kan løse tingene. Det tror jeg så er man rigtig godt på vej på den måde. Okay, godt. Louis Sigurdsen, vi hopper lige videre til dig. Hvad er dit svar på de her udfordringer? Det er jo forventeligt, at vores folketingsmedlemmer de sikrer en række tiltag, der kan gavne Grønland. Ellers har de ikke gjort deres arbejde ordentligt. Lad os da løfte velfærden i samarbejde og få skabt tidlige indsatser, hvad psykiske sygdomme angår. Det kan starte helt fra folkeskolealderen med udredning og diagnose- og behandlingsgaranti for folk, der er psykisk syge. Altså, når de taler om sprogbakke, ikke? Det er også noget, som vi selv kan være med til at betale for fra Inatsisartuts side af. Vi kan også sikre, at vi starter i folkeskolen meget tidligt, at vi sikrer vores børn, at de kan 3 sprog, grønlandsk, dansk og engelsk, og politik i Folketinget og Inatsisartut, de skal tales med et sprog. Det kan da ikke passe, at man i Inatsisartut siger, at alle skal danske, alle skal
tale grønlandsk. Og står man her og siger, at når man har manglende danske sprogkundskaber, så klarer man det sig dårligt i Danmark. Altså hvis vi ikke sørger ordentligt for at få sat de tidlige indsatser i gang i samarbejde med Danmark, så er det endnu mere misrygt af vores børn, hvis vi ikke får skabt et bedre muligheder for dem at få skabt disse forhandlinger, og det kan være til gavn for Grønland bedre end det, vi har gjort nu. Men igen, Louis Sigurdsen, det handler om, du kommer ned i Folketinget og være. Det, der sker heroppe, det er ud af dine hænder, når du sidder nede i Folketinget. Hvad vil du gøre for, at de bliver bedre modtaget, når de kommer ned til Danmark? Har du konkrete forslag til, hvordan man kan løse det? Altså, det er det sørgeligt, at vi tager mennesker på den måde, at de må skal sætte ind overfor. Altså miljøarbejdere og probygning mellem Grønland og Danmark, hvad kulturelt angår. Det skal vi da også være bedre til. Altså, det er jo en anden type kultur, som vores medborgere flytter til Danmark. Godt. Altså, vi skal så det handler om brobygning for dig? Ja, det handler om brobygning. Vi skal også have styrket de grønlandske huse, at de får skabt bedre, altså igennem satspuljerne. Og som var nævnt før, altså foreninger, der arbejder med grønlændere, altså hjælper grønlændere, der er bosat sig i Danmark, det skal der også have mere penge af, for at kunne tilbyde bedre hjælp. Godt, tak for det. Nikolaj Rosing, vi hopper videre til dig, Atassut. Du var ikke så meget for før, at grønlændere skulle stilles særligt i forhold til andre danskere. Er det den samme holdning, du har til det her spørgsmål? Altså der mener jeg, at det er jo mangel på viden, når man tror, man kan komme til Danmark, og så man bare får det hele foræret. Sådan foregår det ingen steder. Hvis du har tænkt dig til Danmark, så skal du i hvert fald undersøgt, har jeg et sted at bo? Er der en uddannelse, jeg kan starte på? Eller er der et job, jeg kan møde til? Og det ansvar, det ligger jo reelt i selvstyret. Men hvis man ikke kan finde ud af at informere om de ting, så kunne vi jo arbejde ud fra Folketinget, om man vil lave informationspjæser om, hvad det er, man flytter til, og i forhold til det, man forlader. Godt. Så det er igen noget mere omkring brobygning og information til folk, der flytter ned. Sten Lynge, ganske kort her. Demokraterne vil arbejde for, at enhver form for grænsehindringer, det skal væk i rigsfællesskabet. Det skal være fri bevægelighed, men når det gælder borgere, så er det vigtigt, borgere med særlige udfordringer, så er det vigtigt, at vi har nogle tiltag i form af integrationspakker, modtagepakker, og det skal skabes via Folketing, ikke hos en enkelt kommune med en velkomstpakke, og så tager det af bordet igen. Vi bliver nødt til at arbejde derfra, og så snakke med kommunerne, hvad er det for nogle ting, vi kan gøre bedre. Og det her velkomstpakke eller integrationspakke, det skal skræddersyes, sådan så at alle kommuner de bliver forpligtet til det. Godt. Og det er vigtigt at understrege, at vi snakker ikke om særlige rettigheder for grønlændere, slet ikke. Det er mere en pakke, der skal modtage rigsfæller, sådan så at med særlig behov for dansk undervisning, så har vi løsning på det. Godt. Vi lukker den der. Det bliver lige det sidste ord i det her emne. Vi skal lige nå et sidste emne, inden at vi stopper for i aften. Inden vi går i gang med debatten, så lad os lige se nærmere på de grønlandske politikers placering i det danske Folketing. Der er 2 pladser til Grønland og 2 pladser til Færøerne i Folketinget. De sidste 175 pladser er til politikere valgt i Danmark. De 2 grønlandske medlemmer har ret til at stemme ved alle afstemninger i Folketinget, også i sager, som ikke handler om Grønland. Men ofte stemmer de grønlandske og færøske mandater kun i sager, der har betydning for deres hjemlande. Begge grønlandske mandater sidder i Folketingets Grønlandsudvalg sammen med en repræsentant for hvert af de danske partier. Medlemmerne i udvalget kaldes grønlandsordførere, og udvalget behandler lovforslag, der handler om Grønland, inden de bliver sendt til afstemning i Folketinget. Medlemmerne i udvalget kaldes grønlandsordførere, og udvalget behandler lovforslag, der handler om Grønland, inden de bliver sendt til afstemning i Folketinget. Som regel, men ikke altid, er en af de grønlandske folketingsmedlemmer formand for Grønlandsudvalget. Det bliver bestemt efter hvert folketingsvalg ud fra forhandlinger mellem regeringen og oppositionen. De grønlandske folketingsmedlemmer kan være medlem af flere udvalg, som for eksempel Forsvarsudvalget, Retsudvalget eller Udenrigspolitisk Nævn. Det afhænger af forhandlingerne efter valget. Som vi kunne se på grafikken, så skal de grønlandske mandater i Folketinget være rigtig gode til at forhandle, for de kan ikke gennemføre noget på egen hånd. De er kun 2, og der skal 90 mandater til at få et forslag vedtaget i Folketinget.
Når det skal afgøres, hvem der skal være statsminister i Danmark efter valget, så kan de grønlandske mandater få deres første store mulighed for at sikre sig indflydelse. Nu skal vi lige ganske kort høre, hvordan kandidaterne har tænkt sig at håndtere den situation. Godt. Alger Hammond, jeg starter lige her ved dig. Du har holdt hånden under, kan man sige, Lars Løkke Rasmussens regering her de senere år. Skal Lars Løkke Rasmussen være statsminister igen, hvis det står til dig? Nej, vi vil på nogen måde ikke pege på, om det skal være Løkke Rasmussen eller Frederiksen på forhånd. Jeg tror, det er utrolig vigtigt, at Grønland til enhver tid skal sikre den størst mulige indflydelse, uanset partifarver. Og jeg tror også, at den statsminister, der vil give den bedst mulige samarbejde, indflydelse og politik for hele rigsfællesskabet, men også den internationale arena, skal være den statsminister, som vi vil pege på. Det skal være indholdet af en regeringsgrundlag og den indflydelse, vi har haft for at få den bedst mulige forhandling i regeringsgrundlaget, vi vil stemme på. Godt. Så du vil lade det være op til forhandlinger efter valget? Absolut. Vi tager lige en hurtig runde her. Kuno Fenker, Batina Alrak, hvem peger I på som statsminister? Vi peger indledningsvis ikke på nogen. Selvfølgelig skal det her være op til en forhandling. Og er vi tungen på vægtskålen her, så har vi jo et større forhandlingsgrundlag. Vi kan ikke bare allerede sælge skindet, før bjørnen er skudt. Så I vil også prøve at forhandle jer til det bedst mulige resultat. Absolut. Jeg hopper videre til Aki-Matilda Høegh-Dam fra Siumut. I har jo, som egentlig nogle af de få partier, lavet en samarbejdsaftale med Socialdemokratiet, så I peger på Mette Frederiksen. Er det nu en god idé, når vi hører her, at hvorfor ikke forhandle, når valget er over? Ja. Vi er de eneste, der uden tvivl ved, hvem det er, vi skal stemme på. Det skal ikke være, fordi at vi skal holde befolkningen for nar. Det er rigtig vigtigt også at fremstå, at det her, det har været forhandlinger. Forhandlingerne er også sket ikke kun under valgkampen. Det er forhandlinger, der har været udarbejdet i længere tid. Det er også derfor, at vi vælger statsminister Mette Frederiksen som kommende statsminister Mette Frederiksen som en, der skal føre regeringen. Netop fordi, at når vi kommer til Danmark, så handler det pludselig om blokpolitik. Og hvis vi også skal få en større indflydelse, så er det også vigtigt for os, at vi baserer det på vores grundværdier. Og vores grundværdier lige nu, det er socialdemokratisk. Og efter forhandlinger med Mette Frederiksen, så har vi også fået igennem, at hun er den eneste statsministerkandidat, der faktisk åbent siger, at man gerne vil have selvstændighed, der har forståelse for de ting, der bygger i vores samfund. Og det er også derfor, at da jeg mødte Mette Frederiksen i 2016 og snakkede med hende, så var det der, jeg forstod, at den kommende statsminister forstod de grundlæggende mekanismer, som vores fællesmål bygger på. Godt. Så I satser på Mette Frederiksen, fordi I har forhandlet jer til, hvad I mener er et godt resultat her. Godt. Louis Sigurdsen, hvem peger I på fra Samarbejdspartiet? For det første vil jeg gerne lige sige, at vi fra Samarbejdspartiet skal sikre os, at der er samarbejde mellem Grønland og Danmark i sociale områder, i sundhedsvæsenet, bedre og velgård for studerende i Danmark, ressourcer heroppe, som er uddannet, som kan hjælpe os med at løfte i folkeskolen, erhvervsudvikling, der dur i bygder og yderdistrikter, kriminalforsorg og politi, de skal have bedre vilkår. Psykiatrien, det skal have sikre på, og det kan jeg svare til dig. Vi kan ikke bare på nogen, altså fra nu af. Så I vil også forhandle? Forhandlinger. Ja. Vi skal kunne stå frit og skal så gå og sikre os, at 2 medlemmer i Folketinget, de kan også få sæde i sikkerhedspolitiske udvalg, således at vi sikrer os, at vi bliver briefet i, hvilke sikkerhedspolitiske udfordringer, som Grønland ligger i. Og vi kan godt love Inatsisartut-medlemmerne og den grønlandske befolkning. Vi skal nok holde orientere om, hvad de foretager os i de sikkerhedspolitiske udvalg og mange andre udvalg. Jeg bliver nødt til at hoppe videre. Vi skal også lige nå Nikolaj Rosing. Hvem peger I på som statsminister? Men vi er jo ikke i tvivl. Det er jo Venstre som og hvorfor? Ledende. Jamen fordi at de ønsker et stærkere rigsfællesskab også. Og de har også, Lars Løkke har arbejdet meget for vores vækst i Grønland, blandt andet med lufthavnspakker osv. osv. Så I har også ligesom truffet jeres afgørelse, ligesom hørt Siumut. I mener, at det her det er den rigtige vej at gå. Aaja Chemnitz Larsen, I vil også forhandle efter valget. Nu tegner der sig på nuværende tidspunkt et solidt rødt flertal i de seneste meningsmålinger. Risikerer I ikke at stå tilbage, uden at kan få nogen som helst indflydelse, hvis Mette Frederiksen står og kan undvære jeres stemmer? Jeg har en god dialog både med Lars Løkke og med Mette Frederiksen. Jeg har lige sms'et med Mette Frederiksen her for nogle få dage siden. Og jeg vil sige, IA, det er Grønlands frie parti.
i Folketinget. Vi er hverken købt af rød blok eller af blå blok. Vi står frit, og vi har opnået historisk gode resultater ved at stå frit. Og det vil vi gerne fortsætte. Vi har fået løftet lovgivning på 31 af de her 32 områder fra 60'erne og 70'erne op til nutiden. Vi har været med til at sikre resultater for omkring 3 milliarder, mere end 3 milliarder, til gavn for Grønland. Vi har fået Grønland med i finanslovsforhandlingerne. Vi har fået invitation til samtlige forligsforhandlinger samtidig også. Godt, tak. Vi hopper videre til Sten Lynge, Demokraterne. Hvem peger I på? Jamen, og det skal være ganske kort. Ja, et regeringsgrundlag det bliver først underskrevet, når flere partier har indgået en aftale. Og der, hvor vi vælger side, det må være, at den side, der vil give grønlandske interesser større råderum. Men det er vigtigt for os at understrege, at vi er et frit parti. Vi tilhører ikke nogen parti eller har indgået søsteraftaler med nogle danske partier. Men bør spørge dem, der har indgået aftaler på forhånd, om det modtager et eller andet form for bistand, om det er økonomisk, fordi det er det, der har købt partiet i vores øjne. Det stopper vi med. Det blev det sidste ord fra kandidaterne her i aften. Tusind tak, fordi I var med her i programmet. Vi er tilbage med en ny valgdebat her på KNR om en uge, på gensyn til tv-serierne og på genhør til jer, som lyttede med i radioen. God aften.